I ved jo godt alle sammen, at der er fem elementer, som verden er sat sammen af. Der er dem, vi kender. Jord, ild, vand og luft. Og så er der det femte element, og det er skat. Det er basis for alt det, vi står og snakker om i dag. Det er alle de penge, vi skal ud og bruge. Nogen skal jo skaffe dem. Vores samfund er bygget på et grundlag af stabil, effektiv skatteopkrævning, hvor enhver betaler sit, hverken mere eller mindre. Og det her radikal skattepolitik kommer ind i billedet, fordi vores skattepolitik er nemlig, i modsætning til mange andre partiers, ikke ideologisk. Den er meget pragmatisk. Vi vil gerne kaste os over de elementer i skat, der virker. Det er derfor, der står en radikal bag næsten samtlige store skattereformer i de sidste 30 år, hvis man sådan lige kigger analerne igennem. Radikale Venstre vil sænke skatten på arbejde både i toppen og i bunden. Og til gengæld så skal forbrug, bolig, forurening og CO2 beskattes hårdere, som I ved. Og det hænger så også sammen med det udspil og den hånd, vi har rakt frem til konservative her for ganske nylig. Og i virkeligheden så er det jo også, i sådan en anledning af sådan en tænk nyt dag, så synes jeg også lige, jeg har godt tænkt mig, at vi lige et øjeblik tænker gammelt. Fordi hvis vi laver sådan en tænk gammelt, så går vi tilbage til 2012, så lavede vi faktisk en skattereform i gamle SR-SF-regering, hvor vi lige præcis hævede indkomstgrænsen for topskat, vi hævede beskæftigelsesfradraget, og så pillede vi faktisk også i rentefradraget. Så det, vi har fremlagt nu, det er tænk gammelt. Det nye i radikal skattepolitik. Det er den grønne skattereform. Husk nu, venner, at det var vores initiativ, og det var vores idé, lanceret af Morten Østergaard, lige på årsskiftet til 2020. Og bare lige for at give en update på, hvordan det går. Det går faktisk egentlig ok. Alle, der er lidt en stirrekonkurrence i gang, hvor det handler om ikke at komme til at blinke. Så Venstre, Konservative og Radikale Venstre sidder basically og stirrer på hinanden lige nu og venter på den første rapport, tak, som kommer her i efteråret. Ja, den er blevet rød. Og vi glæder os rigtig meget til det, så jeg glæder mig til at fortælle jer mere om det.